Hej sammen og velkommen til HUMAG Academy. Mit navn det er Anders, og nu skal vi kigge på nogle af de nye spændende funktioner, der er kommet med i iOS 10. Den første funktion du møder, det er Raise to Wake, som er lige snart du løfter din telefon, så tænder skærmen, og du er klar til at bruge din iPhone. På den forbedrede låsskærm kan man nu endnu nemmere få fat i sit kamera ved at swipe fra højre mod venstre. Og samtidig den modsatte vej, hvis du swiper fra venstre mod højre, har du fået dine widgets. Her kan du for eksempel se vejret, app-forslag fra Siri eller nyheder, kalender osv. osv. Hele den her widget-side kan du egentlig justere, så den passer lige præcis til dig. Udover det kan du også tilgå dit kontrolcenter, som du plejer ved at swipe fra bunden og op. Men der er sket en lille ændring her. Der er sket det, at musik har fået sin egen fane herover. Beskeder er nu blevet endnu sjovere og meget mere personlige end nogensinde. Så for eksempel, hvis jeg nu vil skrive til mig selv af en eller anden underlig årsag, så kan jeg skrive, hej Anders. Så kan jeg for eksempel vælge her usynlig blæk, blid, højt råbende, eller i hvert fald højt og kraftig. Men hvis jeg ikke synes det er nok i sådan en taleboble her, så kan man jo tage dem her, hvor du har for eksempel balloner og konfetti og lysshow her, fyrværkeri, et lille stjerneskud. Og så kan man simpelthen sende det. Bum, sådan, fyrværkeri på hele skærmen. En lidt anden funktion er også, hvis du for eksempel vil skrive, jeg kommer snart hjem, og trykker på emojis, så foreslår den for eksempel her, at hjem kan laves om til en emoji. Så vi kan lave, jeg bor i sådan et hus der. Så kan man ændre en del af sin tekst til emojis. En af de lidt mere specielle ting er den her funktion her, hvor du simpelthen kan gå ind og tegne lige hvad du vil. Kan du lave en smiley her og sende den, så kommer den også frem med en lille animation. Også holde på den, så kan man sende et hjerte, hvis man vil det, og rigtig mange andre ting. iOS 10 er en meget stor opdatering med rigtig mange nye funktioner, som man kan gå op og opdagelse i. Så jeg synes helt klart, at hvis man kan opdatere til iOS 10, så skal man gøre det og undersøge alle de mange nye funktioner. Vi vil selvfølgelig komme tættere på nogle af de her funktioner i nogle andre videoer, så derfor er det en med fordel at subscribe til kanalen, så I altid får notifikationer, når der kommer nye videoer op. I hvert fald tusind tak fordi I så med. Jeg håber I kunne lide det. Hvis I kunne det, så stik gerne videoen et like. Det vil vi sætte stor pris på. Ellers så må I have det fantastisk, til vi ses igen næste gang.